Jeg vil gerne præsentere vinkypper og vinelsker og vintroldmand Tim Wollerslev. Kan vi se på hans lille mærke her? Han er hvad hedder det? Sommelier. Vinsommelier. Ja. Skal du præsentere mig? Ja, men Per Pallesen, en rigtig god ven, en dygtig skuespiller, kendt af hele landet og med en rigtig god vinkælder, hvor jeg har haft fornøjelse en par gange. Men også andre steder har jeg smagt god vin med Per Pallesen i Morgen TV. Ja. Og nu søren også her på websmagning.dk, hvor vi i fællesskab har valgt nogle rigtig gode vine fra vinleverandører rundt omkring i landet, som vi synes, at I skal have lov at deltage i og sammen smage med os. Sammen med os. Ja. I kan stille spørgsmål på en given dato, hvis I går ind på www.websmagning.dk, og der håber jeg, at vi ses rigtig mange gange. Ja, altså websmagning.dk, det er www, det er ikke moderne. Nej, websmagning.dk. Det er rigtigt, det er så det, vi skal ind på. Ja. Skål.